Så Jakob, hvordan er kampen gået? Ja, men vi spillede en fantastisk kamp. Det er det bedste, jeg har set pigerne spille meget, meget længe. En velfortjent sejr, og man kan mærke, at de er bare glade for at spille de der kampe, som virkelig gælder noget. Der er de bare helt klar. Alle kæmpede. Afslutningerne. Der var kvalitet i alle afslutninger, det havde den her kamp, ikke? Og de spillede godt sammen. Ja. Systemerne fungerer. Og de bakkede hinanden super godt op. Også når Emily lige havde det svært, så sagde de bare, det er lige meget videre, ikke? Altså, det var fedt. Ja. Vi er glade i dag. Ja, og hvad så er det næste mål? Jamen, det næste mål, det er, at vi skal... det hele i morgen. Næste mål, det er, at vi vinder den første kamp i morgen, så skal vi vinde den anden kamp i morgen, og så skal vi vinde den tredje kamp i morgen. Vi tager en kamp ad gangen. Præcis. Ja, en kamp ad gangen. Hvad gjorde I sådan for pigerne, for at få dem op til den her kamp her? Altså, nu har vi en gruppe piger, som har simpelthen et vindergen, når kampene gælder, så de var faktisk rimelig meget klar. Vi skulle bare minde dem om, at det her, de 2 sidste kampe, de var fuldstændig ligegyldige om vandt med 20 mål. Hvis vi tabte den sidste her, så kunne de godt se, at så skulle de bare have en over nakken. Ikke? Ja, og i morgen der har vi lovet is, hvis de vinder det hele. Og vand til trænerne. Ja. Det er fedt, mand. Det er godt. Så, nu har du det på bånd, så nu kan du sgu ikke løbe fra det. Du kan ikke løbe fra det, nej. Det er godt. Det er super. Tak for det, og tillykke med puljesejren. Tak. Tak. Stort tillykke med puljesejren, Emily. Hvordan var det at stå i målet? Altså, jo, tak. Men det var meget mærkeligt, og jeg havde virkelig sådan en sommerfugl. Det var en mega fed kamp, synes jeg. Ja, nu gik I også hen og vandt den. Så nu har I været ubesejret i alle 3 kampe. Ja, det er fedt, og det gør det også lidt federe, når man er puljevinder. Hvorfor? Fordi så ved man, at man har vundet alle sine kampe, og så får man lige et ekstra energiboost til de næste kamp. Og hvornår er de? De er jo her i morgen. Fedt, mand. Jamen, held og lykke med dem. Mange tak. Tillykke med sejren, piger. Tak. Hvordan var den her kamp? Den var svær og spændende. Og den var svær og spændende, som de andre allerede har sagt. Den var rigtig hård at komme igennem. Ja, den var i hvert fald sværere end de 2 andre, I har spillet, ikke? Jo. Altså, den var i hvert fald tættere. Så I fik lidt mere modstand. Jo. Men I gjorde det godt. Tak. Hvad så i morgen? Er I klar til i morgen? Der vinder vi det hele. Altså, vi skal vinde finalen i hvert fald. Hvad sker der, hvis I vinder det hele? Ja, så må vi sprøjte vand på Jakob og Pia. Og mere? Får I mere, eller får I noget ud af det? Ja, vi vinder det hele. Altså, ja. Fedt, mand. Sådan der. Er I glade nu? Ja. Det er godt. Sådan skal det være. Tillykke med det. Tak.